God dag alle sammen og velkommen til. Der er som sagt ikke så meget andet end at sige. I kan se nogle informationsskærm, men jeg synes bare, vi skal get right into it. Jeg kan godt se i denne her uge, at som jeg sagde i min sidste video, at jeg har sat min kulde cirka 150 ned. Det synes jeg virkelig, man kan se til den her poseringsupdate. Jeg tabte mig cirka 400 gram mere i den her uge, eller fra sidste uge til den her uge, end jeg gjorde for 2 uger siden. Til sidste uge, hvor jeg tabte 800 gram. Så det går lidt hurtigt lige nu, men som sagt, hvis I vil høre grunden til det, så kan I gå ind til min sidste video, der hedder Planlægning, hvor jeg snakker lidt om, hvorfor jeg sætter mine kalorier ned. Det er en fortidens tur til altså London og sådan noget, hvor jeg skal spise. Så. Men det kan I høre lidt mere in-depth og grund bag det i min tidligere video. Så quarter turns. Jeg ved ikke, hvis I kigger min første eller anden poseringsupdate, så synes jeg, at min man kan sige, rygposering i quarter turns var noget bedre, end den er nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg begynder at blive så... Jeg ved ikke, jeg vil sige, at jeg begynder at blive dårligere til den, men det føler bare ikke, den sidder der rigtigt. Og jeg synes simpelthen ikke, at jeg kan få den til at sidde. Der synes jeg faktisk, at den her posering sidder super godt lige pt. Man kan sige, højre side, eller i forhold til min side, hvad hedder det... Jeg højre sides quarter turn, hvor jeg før synes at min venstre så bedre, nu synes jeg faktisk at min højre sidder lige der hvor den skal. Så der bliver jeg bare ved med at lave den som jeg gjorde her, og så må vi se hvor godt den kommer til at se ud, når vi kommer lidt længere ind i forløbet. Så yes, videre til noget front lat spread. Lige før, hvad hedder det, i front double bicep, ligesom sidst, jeg ikke helt vender mig til det med at få den ene fod ud. Jeg synes stadig, hvad hedder det, det ser bedre ud, især fordi jeg føler, at jeg kan få nogle flere detaljer ind i min inderlår, når jeg får benet ud, som sådan jeg også skrev, at man mister point på det, så det var nok meget godt, at jeg begynder at øve mig på det. Så det er noget, jeg virkelig får mig selv til at prøve hver gang. Men når man er vant til ikke at have gjort det i, ja, siden jeg startede med at træne, der har jeg altid stået sammen med benene mest af alt, fordi jeg synes, det ser bedre ud. Det ser lidt mere, man kan sige, old school, golden age-agtigt ud. Der står de normalt ikke så meget ud med benene, hvis jeg ikke husker helt forkert. Men så må man bare øve sig på det. Hvis man mister point på det, så synes jeg ikke, det er værd, kan man sige, at skulle gå igennem det. Bare fordi man kan sige, altid har stået med benene sammen, og man selv synes, det ser bedst ud. Så man kan naturligvis gøre det i sin friposering, som måske er med at gøre. Så her, se den her. Det lød meget mærkeligt. Min to forskellige most muscular. Jeg ved ikke, nu synes jeg virkelig, der begynder at ske noget på den første. Dog synes jeg, at jeg bliver ligesom lidt med rygposering i quarter turns. Det er som om, jeg bliver værre til at lave den nummer to. Den anden version af den. Hvorimod jeg synes, den sidder mere med i skabet. Den første af dem. Specielt når jeg har fået et pump, der synes jeg virkelig, at den første ser god ud. Jo, også noget andet, nu sad jeg lige og kiggede den igennem sidst. Hvis I kigger på mit baglår før til i sideposeringen, både side chest og side triceps, så synes jeg faktisk nu hvor min fedtprocent er kommet lidt længere ned, og som I nok også har hørt mig snakke om, at jeg ikke har verdens bedste baglår, de er et weak point for mig. Nu synes jeg faktisk, at jeg begynder at poppe meget godt, hvilket jeg er super glad for. Så det er sgu dejligt nok, at det ikke ser så quad dominant ud i min sideposeringer, så det er ikke bare min quads, der spike op fuldstændig, mens min hamstrings bare ligner noget flat, en flad pancake eller noget. Så yes, back lat spread, den sidder som altid meget fint, synes jeg. Jeg synes virkelig, man kan begynde at se min armes development, især min triceps. Man kan sige triceps og biceps, det man kan sige delingen, der er mellem de to. Synes jeg ser super godt ud, og jeg tror, den kommer til at se super super nice ud, når vi først kommer helt ned. Så yes, den sidste abs and thighs, ikke så meget abs som sædvanlig, men jeg har ikke mistet så meget fedt, og det kommer til at ske først til sidst i cutten. Så ellers synes jeg, benene ser fint ud, og bliver så fint ud, det ser egentlig også fint ud. Så jeg håber, vi ses i næste video. Mange tak, fordi I gad os med. Hej.